Vi starter med at hælde lidt vand ned i et glas, så det bliver til muddervand, så vi kan bruge det til forsøget. Vi starter med at prøve med aktivt kul, som altså kan ikke kan finde ud af at putte ned i. Nu tager vi sand i ned til det aktive kul, så vi kan lave et sandfilter. Så mixer vi vandet og mudderet sammen, så det bliver til muddervand. Så hælder vi muddervandet ned gennem sandfilteret, så det bliver renset. Ja, og så her så ser vi jo så, at vandet det løber ned gennem sandet, ned til det aktive kul, hvor det er, vi så skal søge det op med et sugerør, vi allerede har puttet ned. Vi putter lidt mere vand i, så vi kan suge mere vand op. Vandet så er siddet ned, og nu skal vi prøve at suge det op. Det aktive kul gjorde så vandet, det blev helt sort, så derfor prøver vi igen efter det her med vand. Nu med vat. Og her gør vi det samme som før, bare hvor vi bruger vat i bunden. Her prøver vi så at suge vandet op, og som man kan se igennem sugerøret, så er det blevet meget renere end før, men vi har desværre lidt problemer med at få det ud i en kop.